nok. Men ja. Hvor? Vi står midt ude på en lille landejendom. Ude omkring... Er det stadig Trapmann, vi er på? Der var faktisk i tvivl. Hvordan er vi endda af? Så vi er på lille vej. Det kan godt være. Jeg er ikke sikker. Det er det. Og så har vi en stor metaldør. Det er en tændledning også, som også var i. Det er det. Den står åben. Jeg tror ikke, du får den stødt mere op. Ja. Ja. Jeg tror, det er i hovedhuset. Med et... en tækkende røgalarm. Man kan høre dem. Prøv helt stille. Den kigger. Ja. Et hævet rum med meget lavt loftet. Med en skraldespand. Som ikke er skraldespand, som en kongefryser. Der på den anden side. Samme stil. Men med en trap, der kan fjernes. Simpelthen. Så man kan gå ned i kælderen. Der er et fyr dernede. Det er der. Og en antenne, åbenbart. Ja. Ikke sådan meget kig på. Det er en sensation denne gang. Det har vi ikke set før. Og begge dele er intakt. Og begge dele er intakt. Altså vi har kun lige været ude i et hus. Og ja, hvor begge dele var intakt. Ja, det er rigtigt. Men der er som sådan ikke særlig meget inventar. Nej. Altså der er et stort, ja, skab. Lidt små lamper. Der er også bare masser af huller i væggene og i loftet. Hvad skal vi videre her? Jeg er ikke lige fra to veje ind til badeværelset. Og vægklæder lige frem på den her slås. Ja, der er altså også meget fugt. Det er der. En masse af skimmel på væggen. Du går tid til. Ja. Yeah. Men ellers er det faktisk fint. Der er så køkken. Men der er altså sidde og spise, det tror jeg også, man har gjort. Ja, det tror jeg sagtens også, man kan. Og køleskabet, der er åbnet for os. Rigtig rart. Og det er tømt også. Endnu mere rart. Spørgsmålet, man tør du åbne op, Vaskeren? Nej. Han er også tom. Det var ikke helt. Hvad er det så i skabet? Ikke en skid. Jeg har ikke den, jeg kigger i. Skål. Der er også spændende tømt. Der er også tømt. Der er også spændende rode. Det er sådan fuld. Ja.
nu kom den til den her. Med lampe på gulvet. Brændovn. Og så plastik. Jeg troede, det var i hvert fald igennem gulvet. Og så er den her, de her sjove, lille firkanter på væggene. Det er jo godt at se sådan ud. Mest nysgerrig på, hvad alle de her tal betyder. Der er to stuer. Ja. Men den ene er nået til køkken, så skal jeg sige, der er faktisk ingen. Er den barrikaderet? Prøv at se, om der er noget. Men nu var vi jo i enden af huset. Så vi er for i enden af huset, så det giver god mening. Kan vi se noget igennem? Ikke særlig meget. Altså inden det her rum, så har vi faktisk rigtig træ. Det er sådan en meget blandet stil. Jeg er sikker på, det er rigtig træ. Det er derinde. Det er sgu rigtig træ. Og det er det, ja. Så ikke så der noget som... Ja, som det her papirs plastik noget. Første sal. Det tager man til at gå på. Den ser lidt sjældig ud. Den er ikke særlig god. Vi kan lide noget her faktisk. Få trappen er udmærket. Landejendoms trappe. Meget stejl. Op på loftet. Ud til fast på vores træde. Der er tomme flasker. Ja. Så er der noget gulvtæp. Og der er en rør, der går gennem hele loftrummet. Ja. Sådan. Så er der en dør. Så er en gammel spilseng. Der er smadret. Hvor ligger der en spilseng? Ja. Det er sådan en solseng. Det kan vi også vil kalde det. En spilseng er den ikke smallere? Måske. Vi laver sådan en lille værelse op på loftet. Ja, hvorfor ikke? Ja, hvorfor ikke? Men hvorfor? Det er også det. Og det er jo til at være tjenestefolkene. Staldkagen eller sådan noget. Ja. Så er det ikke så indbydende her? Nej, det er det ikke. Ja, stop. Så, nu bliver det spændende. Ja, ned ad trappen.
sindssyge stejl. Så der er heller ikke meget plads. Nej, det er meget smalt trin. Når du vælger at gå forlæns ned, så vil jeg tage den smarte måde at gå baglæns ned. Ja, men det var hovedhuset. Så skal vi over i ladebygningerne. Huset er lidt større. Mælkejunge. Det ligner meget en stald. Det er for en stald. Jeg tror lige en smøg svinestald. Ja, eller mink, eller kaniner, eller... Ej, mink tror jeg ikke, det er. Kaniner kan jeg godt komme med på, men... Og sådan en kaninbue. Ja, det er i hvert fald. Hvor var en elefant også? Elefantbue? Hey! Den måske også. Ja, måske. Og så en radio. Åbenbart. Og en lille udgang, så I kan komme udenfor. Nej. Så må jeg tage et nyt. Yes, no shit. Og en madskuffe, der laver en smagt i. Bare man har slikket, som om at stallen er længere end det, vi har været inde og kigge på. Det er en garage med en gammel smadret bil. Så fyrer det hele. Dundkraft. Gammel vaskerum eller sådan noget. Kan jeg ikke gøre noget? Sådan en lille indendørs bålplads. Og lær til loftet. Sådan en fin buede lofter. Lavet af mursten. Altså i forhold til et nyt... altså det... elektrikertape.
fordi det der er, det har en del her for evigt. Nej. Så du den kommer? Ja. Nu vil vi gå ind i den anden staldbygning. Nu er vi ked af det som danskere. Ja, Dannebrog ligger på gulvet. En masse sådan metalstumper af forskellige art. Ja, det lukker lidt mere af svin. Ja, altså kører vi med, med til. Nej. Men de kan vi vide, de var komfur til herude. Meget forskellige værktøj liggende ud over det hele. En hister her. Ja, hvad er der at sige? Meget tomt. Udover lidt affald, hister her. Ja. Noget værktøj. Nej. Det er en stald. En stald med det, der nu er i en stald. Ja. De her båse her til... til dyrene. Til dyrene. Om det så er svin, eller om det er kreatur, det er jo klart. Mm. Det er helt afgørende. Så har vi en... jeg tror en garage til landbrugsmaskine. Det kunne du godt tyde på. De har sådan en, hvad hedder de, gammel... ladvogn. Der er masser af hø. Eller halm. Det tror jeg måske du er ret i. Det ser ud til at de hænger sammen med en skyde der imellem. Det var meget fint, at være der med spiner. Ja, jeg går sagtens. Jo. Og så halvballer. Og ekko. Masser af rumfald. Og et sæde. Wow. Den går højt, hvad? Når vi skal nærmere ind på. Ja, når vi skal nærmere ind på. Jeg synes, det er ulækkert, at jeg går og kiser. Så har vi traktordæk. Kom nu. Vi kan så informere, at den her bygning, vi er i lige nu, er blevet bygget i 1938. Der står sådan et lille fint vindue. Top med gavlen. Men mest nysgerrig på, hvorfor det derovre er. Så sådan en stor lang kasse. Med masser af små trekantede huller nede i bunden. Det er rotteløb. Det er rotteløb. Det er rotteløbbane. Så de må have haft en anden... Det er vigtigt.
Som brandslukker. Med et par gamle plastik havestol. En meget gammel tilstøvet lampe. Og der kan lide en hønsekasser. Ja. Med god, stor port. Det kan køre store ting ind og ud på det. Ja. Og så et par hjul. Og noget maling og noget plastik. Mærkeligt noget. Men jeg tror, jeg vil sige, det var faktisk det, du kunne gøre her udenbart. Udenbart, så er flagslang. Den mangler også ude i haven. Det er nok derfor. Den ligger herinde. Men ja. Det er det. Så til debatestudiet. Nemlig. Yeah.